nu er det vist tid til et lille break i dagens stjerneuddeling. Vi har jo rigtig mange gange vist jer, hvordan det er at være bagom på det danske Melodi Grand Prix. Sådan lidt bag kulisserne og bag kameraet i det hele taget. Nu skal vi se, hvordan det ser ud, når man tager til Sverige, fordi at Melodifestivalen, vi kan ikke komme udenom det, det er Europas største nationale finale. Det er det land, der går mest op i det, og det er den finale, som flest udenlandske fans også fylder med i. Let's face it, svenskerne elsker jo Melodi Grand Prix. Og vi har haft her på redaktionen en reporter i Malmø til at undersøge lidt, hvordan det ser ud i fjerde semifinal. Og du kan godt afsløre, det ikke var dig. Det var så ikke mig, og så er der ikke så mange muligheder tilbage. Ja, fordi Carsten, hvad har du oplevet? Det var nemlig mig. Ja. Og jeg tog bilen sammen med fire ligesindede her fra landet, og vi tog over, og vi fik et akkrediteringskort om halsen, og nu skal vi se, hvordan gør de det her. Og det var en meget, meget spændende oplevelse. Først så var vi inde og se generalprøven der en lørdag eftermiddag, og så sidder man og snakker lidt med de svenske journalister, som også er fans, mange af dem. Det var faktisk meget skægt. Mange mennesker, endda rigtig mange, næsten tre gange så mange, som overværede det danske Melodi Grand Prix i Aalborg, er nu på vej ind i Malmø Arena for at få en øjenvidende oplevelse af den fjerde og sidste semifinale i Melodifestivalen 2012. Så udstyret med et akkrediteringskort som en del af verdenspressen, regnede jeg med at få lov at komme rundt i krogen og vise jer alle sammen, hvordan de djævle svenskere, der laver sådan en vanvittig folkelig succes, som dette freakshow jo er herovre. Men nej, der var vagter i 200 kilo klassen alle vegne, og de tillod ikke snagende dansk indmandsjournalistik i kamerahøjde. Så I må nøjes med disse herlige billeder af forventningsfulde, syngende og kvisende svenskere. Niklas Strömstedt, Dan Ådahl eller Martin Lama. Ni får trycka nu först. I det hele taget blev alle pressefolk holdt i meget kort snor. Ja, selv pressens arbejdslokaler, der lå to etager under jorden, måtte ikke filmes. Der var nu heller ikke så meget at filme, for alle kan nok forestille sig, hvordan omkring 60 fotografer og journalister ser ud, når de kigger på en stor skærm, mens de flittigt skriver på laptops eller skruer på deres bedste objektiver til deres fotografiarbejde. Så, nu sker der noget. Vi har lige fået en arm fra en sød svensk dame fra SVT. Vi går alle ind i salen, naturligvis med den svenske poppresse i forreste geled. Og sikken en stemning. Også her bagerst i salen, hvor folk dårligt kan se op på scenen i den anden ende. Til gengæld var der rigtig god udsyn til greenroomet. Derfor kan jeg som øjenvidende bekræfte, at Danny var blevet informeret om sin skæbne inden dette nervepirrende øjeblik. Så nu er showet blæst af, og som I kan se er Green Room nu blevet indtaget af mig og alle de andre. Det var bare alles kamp mod alle. Mest kamp var der naturligvis som aftenens helt store taber, Charlotte Parelli. En eller anden journalist spurgte opsøgende, om tiden nu er inde til at sige farvel til Melodifestivalen. Det passede ikke den svenske dime at svare på dette spørgsmål, så det åbner muligheden for en dansk vinkel på Charlottes kommende album. Kommer du til Danmark og finder nogen som så koncert eller promotion? Ikke som er inplaneret just nu, men åker ut i Gelo hela sommaren. Ja. Så det er ingenting som er inplaneret än, men det får vi se. Ja. Kanske. Man vet. Ja, for det sidste album, der var du i København og promotion. Men kanske. Vi får se. I det hele taget var der en rigtig stor kamp om artisterne. Selv min danske dialekt var pludselig interessant for en, der manglede lidt kul på sin historie. Men kampen blev intensiveret, da Danny pludselig dukkede op igen. Hvordan føles det? Var du overrasket? Er der ting, du vil lave anderledes i finalen i Globen? De samme spørgsmål hele tiden.
Men så er det jo godt at have gode venner til at komme ind og afbryde på det helt rigtige tidspunkt. Jeg visker og lever, jeg visker og lever, jeg visker og lever, det er 100. Vi er fra Danmark. Og sandelig, om Danny ikke også fik tid til at sende kærlige hilsner i den danske retning. Jeg kan ingen danske, men jeg håber, at I forstår endda. Jeg vil takke så meget for det støtte, som findes i Danmark. Og jeg håber, at en dag få kanskje åke ned til jer og få spille nogen gang. Men først og fremst kan I åke over til Skåne og rösta. Efter bare 30 minutters pressehelvede skulle kameraerne slukkes, og man kunne godt forberede sig på den 30 minutter lange køretur mod København igen. Den var lavet lidt i dagbogsform, synes jeg. Det er ligesom for at få videreformidlet, hvad min indtryk var derovre og sådan noget. Ikke? Ja, jeg var jo ikke selv med, skal jeg lige sige. Jeg var ikke en af de heldige. Du kan godt tage med næste gang. Det var faktisk en rigtig sjov ting. Ja. Og der var god mad. Det var meget sjovt. Det var sjovt at se, hvordan den svenske presse går op i det. Du må det der, du må det der, men du må ikke alt det her. Det var virkelig, virkelig. Ja. Så er det strengere forhold i forhold til Danmark? Ja, det synes jeg. Hvor der er sådan lidt mere frit for leveren for DR's side. Ikke? Men jeg synes, det var en god oplevelse. Det var det. Så jeg håber, at Malmø kommer i betragtning igen til næste år. Ja, det plejer de. Og de har jo været med mange gange og har haft den her fjerde semifinale. Den har haft nogle gange hvor vinderen jo har været rigtig mange gange. Og du snakkede også lige ganske kort med Danny Saucedo. Mm-hmm. Som jo sang den hedder Amazing, og det strøg jo også direkte i finalen, det vidste vi jo godt. Og mange troede jo, at det var her, vi skulle finde vinderen endnu en gang.